Hello everyone. I dag, der skal vi lave noget mega sjovt. Fordi jeg er mega sjov. Synes jeg i hvert fald så. Det som videoen i dag altså kommer til at handle om, det er, at vi skal reagere på alle mine hårfarver, som jeg har haft gennem hele min tid. Og jeg tænker nok, Anders, du har da haft virkelig mange. Det håber jeg i hvert fald, I tænker. Jeg har haft rigtig mange hårfarver gennem min tid. Eller sådan, jeg har haft meget de samme hårfarver, men jeg har også virkelig sådan gået igennem en fase af hårfarver, vil jeg gerne lige sige. Det skal vi igennem i dag og kommentere lidt på det. Og det gode er jo, at Instagram ligesom er ens, hvad kalder man det for, dagbog, man har haft. Så den første tror jeg faktisk ikke jeg har et billede af. 2 sekunder, guys. Jeg skal lige scrolle ned til mit allerførste video nogensinde. Gud, hvor har man lavet mange videoer, hva'? Der, nu. Den første sådan, gang, jeg ligesom farvede mit hår, det har været i 6. klasse, og det har jeg altså ikke billeder af. Men der fik jeg egentlig også bare nogle striber i mit hår. Jeg har original sådan noget leverpostejsfarvet hår. Jeg havde ligesom striber. Efter noget tid, så gik jeg altså til helt platinblond. Og det havde jeg i, har det været 2 år, tror jeg, eller sådan noget der. Og det har jeg altså også på min allerførste YouTube-video, som I kan se lige her. Lille Anders Theodor. Indtil det var, at slut 8. klasse på vej op til 9. Det blonde hår, det skadede mit hår så fucking meget, kan jeg huske. Og det blev fucking tørt. Og det hjælper jo heller ikke Anders Theodor her, at han vælger at få sit hår blot, vel? Efterfølgende. Fordi det, som der så sker, det er, at jeg vælger at have mit blonde hår i 2 års tid. Og så tænker jeg, der skal ske noget nyt. Nu bliver det vildt. Jeg lærte Niels Mosnell at kende, og han havde lilla hår på det tidspunkt, hvis jeg ikke helt husker forkert. Og jeg tænker, jeg skal have blot hår. Blot hår var egentlig sådan en sammenkørende ting, som jeg havde i ret mange år. Det må jeg vel have haft i... Nej, inden jeg fik blot hår, det skulle det rigtigt. Så fik jeg altså lavet blå flætninger. Altså sat op i en hestehale hos Sister Salon, tror jeg vist nok det hed. Af en der hedder Lisa, sygt sød. Fordi jeg synes bare det var mega sejt at have sådan nogle. Og efter det, så hvad fanden sker der også her? Så havde jeg det. What the fuck? Hvad er det dog jeg har gået igennem? Jeg har også haft split hair color. Jeg farvede mit hår blot. Det bliver en sygt forvirrende video her, fordi jeg har så afsendt sådan tænkt 100% igennem alle de her farver jeg har haft. Der gik sygt lang tid før at, nej, det gik ret hurtigt ud. Wow, det er forvirrende det her. Min hårfarve, min blå hårfarve, som jeg selv havde farvet herhjemme i sådan en box ting. Den røg ret hurtigt ud, og så blev det sådan noget helt gråt blåt-agtigt. Så tænker jeg, ej, vi laver sådan en split dye, så den... Der bliver en mørkerblå og en lyserblå her. Og det kan jeg se, det er ikke gået super godt, som jeg skal se på billedet. Jeg ved heller ikke helt, hvad der sker for filteret. Og så fik jeg... Så har jeg... Oh my god. Okay. Jeg havde blot hår fra 8. klasse og til 2019 har det... 18 har det vel været. Og det var enten så lyseblåt, eller så var det, har det været mørkeblåt, eller så har det været split, som jeg også så lige før. Det har været sygt mange forskellige slags blå igennem. Der fik jeg sådan noget moset grønt hår. I kan se det på sådan her video lige her. Ja, okay. Og det farvede jeg altså også herhjemme. Min mor, hun hjalp mig altid med at farve det. Jeg har faktisk også engang lagt nogle videoer ud, hvor jeg farver mit hår, tror jeg faktisk. Inden jeg lærte Rebecca at kende. Så jeg fik altså sådan noget her lidt dark grungy something. Og det kunne jeg åbenbart sygt godt lide at være i sådan lidt mørkere fase af mit liv. Og det havde jeg i ret lang tid. Åbenbart. Hvor det så helt blev vasket ud, og jeg endte med at få sådan noget helt, sådan helt blondt, blåt hår. Og sygt mærkelig hårfarve, faktisk, jeg skal være helt ærlig. Hvorfor har jeg haft den her hårfarve her? Og hvorfor, hvad er det, jeg har lavet? Okay, spændende. Så ja, fuck mærkeligt. Vi går videre til næste hårfarve. Det er altså ikke så spændende at snakke om mit blå hår. Og så havde jeg blondt i noget tid, og så har jeg fået lavet flætninger igen, åbenbart. Er de lilla af, dem kan jeg faktisk også huske, fordi det var samme sted, som jeg også fik lavet min blå, men nu fik jeg bare lavet min lilla af, og det elskede jeg. Det havde jeg også sygt lang tid, måske sådan lidt for lang tid faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Efter det lilla af ting-tang, så fik jeg taget det ud, og der har jeg så stadig haft blondt hår. Og så, nu bliver det vildt, så fik jeg farvet det blå hår tilbage igen, og her, der var vi i 2017, så jeg fik farvet det opfrisket, og det havde jeg i god meget lang tid også. Hold kæft, for har jeg lavet meget. Hold kæft, det grimt, jeg godt lukke også engang har lavet. Hold da helt op. Og det blå hår, det blev også ret hurtigt den første statement, der jeg ligesom begyndte at lave YouTube. Det var, det blå hår, det er mig-agtigt. Vi har faktisk kun snakket om mit blå hår indtil videre. Jeg har allerede filmet i 12 minutter. Det er op af fucking bark. Så har jeg haft noget rødt hår. Ej, det var faktisk bare sådan en spray-ting-tang. Det røde hår, det havde jeg, fordi jeg skulle til Katy Perry-koncert. Så jeg havde bare købt sådan en spray, som jeg bare lige sprød i mit hår. Og så, der havde jeg blot hår inden under det her. Stadig
til dato, tror jeg, et af mit yndlingsmakeup-looks med de her sådan øjne, der sådan er sygt flot placeret, og sådan alt giver bare mening. Og en lille sød liner, og det er faktisk bare et vildt pænt makeup-look, det her, kan jeg se. Oj, oj, ny hårfarve alle sammen, ny hårfarve. Så jeg tænker altså, det blå, det var for kedeligt til mig, så nu skulle jeg gå i lilla. I 2018, der fik jeg sådan noget elektrisk lillat hår. Det var egentlig også pænt, jeg kunne faktisk virkelig godt lide det. Og det blå hår kunne jeg selvfølgelig også godt lide, men det lilla hår kunne jeg virkelig også godt lide. Røg dog ud ret hurtigt, fordi jeg nok ikke lige passer 100% på farven, og det har jeg også lært efter, ligesom har lært Rebecca at kende, hvordan man ligesom passer på sin farve i sit hår. Og det havde jeg også i god meget lang tid. Jeg havde det, da jeg var i Berlin. Virkelig pæn farve, faktisk, dog. Wow, babe, babe, babe. Og, øj, ny hår. Jeg elsker at blive overrasket hver eneste gang. Jeg ved godt, hvad for nogle hårfarver jeg ligesom har haft gennem min tid, men jeg blev overrasket over, sådan der lige pludselig kom noget nyt. Så fik jeg lavet mine box braids, og mine box braids, de var også pæne. De var virkelig tunge, kan jeg huske. Det var også nogle, jeg havde på til guldtuben i 2018, men jeg elskede dem, jeg var virkelig glad for dem. De var sygt tunge og virkelig svære. Jeg havde sygt meget hovedpine i den tid der, kan jeg huske, fordi det var bare forfærdeligt at skulle, den måde man ligesom vaskede sit hår på, og det var en proces. Så havde jeg haft et lille hår i noget tid, og så fik jeg det ud, og så havde jeg et blåt hår lige pludselig. Det gik ikke nogen mening. Så havde jeg sådan noget blåt, der gik noget tid, hvor jeg stadig havde noget blåt hår, something. Og det var ligesom også her, i den her periode, hvor mit hår det bare var fuldstændig smadret. Jeg kan altså kun anbefale, at man går til en frisør, hvis der du skal have farvet en crazy farve, eller faktisk bare til stedet skal have farvet dit hår, fordi sådan nogle boxfarver der, de skader dit hår som en sindssyg. Og guys, nu bliver det vildt. I 2019, der kontaktede jeg en frisør, der hedder Rebecca Rossen, og skrev til hende og spurgte, om hun ikke havde lyst til at farve mit hår grønt, om vi ikke skulle køre et samarbejde sammen. Fordi jeg altså drømte om at have et grønt hår, plus er bare skulle noget hjælp i forhold til mit hår. Og det takker hun ja til, og 4 år efter er jeg stadig sammen med Rebecca, og vi laver stadig hår på mig selv. Så det vil sige, nu går vi altså ind i Rebecca-fasen, som jeg vil kalde den for. Og forhåbentlig en fase, som jeg kommer til at køre i rigtig, rigtig, rigtig lang tid endnu. Mig og Rebecca, vi har et sindssygt godt samarbejde, og Rebecca er virkelig hende. Og det er ikke noget, jeg siger bare fordi, at jeg får betalt mine klipninger og min hårfarve også lidt forskelligt, men Rebecca har virkelig reddet mit hår. Jeg har virkelig haft skadet hår i sygt, sygt, sygt lang tid, og har virkelig bare puttet mere blå i og puttet blond, altså bleachet det endnu mere. Jeg har virkelig skadet mit hår, og det var også tæt på at knække lige, jeg røg, altså røg over til Rebecca. Og det kan man faktisk også godt se på nogle af de før billeder, jeg havde, inden jeg ligesom kom til Rebecca. 17. januar 2019, der var jeg altså hos Rebecca, og det var en vild, vild, vild dag, kan jeg huske. Jeg var hos Rebecca i 11 timer for at gå fra mit mintblå, langvarige 4-5 års opbygning af boksteje, af blå og lilla og grøn og alt muligt, der bare har ligget altså i mit hår, som der skulle trækkes ud, for at jeg kunne komme over til den grønne. Og problemet er, at vi skulle have en guldig, og det er sådan noget frisør snakker jeg begynder nu, vi skulle have en guldig undertone for at gå over til det grønne. Ja, det er bare crazy at sådan tænke over, at mit hår decideret bare kunne have faldet af, hvis jeg ikke havde haft Rebecca i mit liv, og hun ikke har lært mig alle de ting, og jeg heller ikke har gjort alt det. For det er fordi, jeg bruger rigtig lang tid på mit hår, og jeg bruger rigtig lang tid på at pleje mit hår, og jeg går virkelig meget op i mit hår sådan, altså farvemæssigt, at det ikke skal være skadet, og det ikke skal være tørt og sådan forskelligt. Så derfor så er jeg bare virkelig både, er virkelig glad for at få Rebecca ind i mit liv. Det var altså første gang, hvor jeg fik farvet mit grønne hår. That was wild, everyone. Så havde jeg altså grønt hår i et godt stykke tid. Det var sådan rigtig grønt. Lige nu har jeg også sådan lidt mere tennisbold, hvilket også var det, som jeg faktisk gik efter til at starte med, da jeg ligesom kom hos Rebecca. Det var det her helt, det her faktisk lige præcis det her nu. Bare lidt mere grønt måske. Det er meget tennisbold, og det elsker jeg også overalt på jorden. Og så nu vil også, det kommer vi til. We'll come for it. Så har jeg fået lavet hos Rebecca også. Jeg kunne huske, jeg var hos hende, og jeg har fået en udgrunding, og vi tænkte, ej, vi gør noget sejt. Så vi farver min bund lilla, så jeg har grøn og lilla sådan sammen. Det blev sådan lidt for Marvel til mig, jeg kunne godt mærke, sådan lidt for spacey. Så derfor så valgte jeg at farve mit hår tilbage til grøn. Plus det var sygt svært at holde, når man ligesom har to farver i sit hår. Så derfor så gik jeg tilbage til det grønne, det helt grønne igen. Og fik den her tennisboldfarve faktisk for første gang i, hvor vi ligesom havde oplevet, ligesom fik det her gule og grønne skær, sådan helt neon tennisboldlagt, som ligesom havde ønsket mig i sygt lang tid. Gud, ej, gud, det har jeg også fået lavet inden, wow, inden for mere video. Inden jeg fik lavet det her tennisboldgrønne hår, hvor lige fik det der ekstra gule i, der havde jeg også cornrows, kan jeg se her. Og det har virkelig også været en af mine yndlings hårstyles, jeg længere har haft. Og så kører jeg altså i det neongrønne hår i lang tid endnu. Elsker, elsker, elsker. Og så kommer vi altså til en ny hårfarve. Jeg tror, jeg har haft grønt hår på det tidspunkt her i 4 måneder. Og jeg skulle til Alanya. Jeg vil helst sikkert grønt hår ned i Alanya. Plus at det var hen over sommeren, så jeg tænkte, jeg skal have mig en ny sommerfarve. Og jeg tog fat i Rebecca igen. Og var sådan, hey, kan vi farve mit hår til en ny farve? Jeg får så pastel lilla, som var også en af mine flotteste farver, jeg har haft, tror jeg faktisk, gennem min sådan hårde tid. Pastel, helt gråt, men sådan med det her virkelig flotte lilla skær, men sådan stadig lilla pastel, kan man sige det. Jeg ved ikke, om I fatter hat overhovedet. Virkelig, virkelig, virkelig sådan flot, fordi at det var bare, det var virkelig pænt, og det var meget sommerligt, og jeg elskede det. Jeg vil nok godt gå tilbage
tilbage til det, men så gik det op for mig, at jeg tror, det var lidt for... Jeg havde det også kun i sådan der en måned, tror jeg, halvanden måned eller sådan noget der. Og det er sådan, der er, I tænker nok, Anders, du farver dit hår hele tiden. Men det vigtigste, det er virkelig bare at pleje det okay, og pleje det ordentligt, og sørge for, at du bruger de rigtige produkter, og du tager til frisøren, og du bliver klippet regelmæssigt, og du får lavet nogle behandlinger i dit hår nogle gange, når du ligesom har brug for det. Så klarer dit hår, så er resten af sit liv. Så blev det altså Pride 2019, og jeg tænkte, jeg skal selvfølgelig have en ny hårfarve, fordi det går ikke med det grå. Så fik jeg altså lavet min gradient af lilla, pink, orange og gul. Og det var virkelig, virkelig, virkelig også en af mine flotteste hår. Sådan, jeg synes, det var flot i 2 uger, eller sådan noget der. Fordi at så begyndte farven ligesom at falme, og jeg kunne ikke rigtig touch up på noget, fordi der var bare 4 farver i, eller sådan noget der. Altså, jeg kunne ligesom ikke holde farven frisk, som jeg kan med det grønne, hvor det kun er en ensfarvet grøn, for eksempel. Det var virkelig svært at have så mange farver i sit hår, og så stadig holde det. Men det her Pride-hår her, har jeg altså et godt stykke tid, og det ender med at blive sådan lidt halvorange i bunden, og sådan stadig lidt gråt, lilla, sygt mærkelig farve, jeg lige pludselig havde mig der. Sådan hen af et stykke tid. Og det har jeg faktisk i low-key god meget lang tid, kan jeg se her faktisk. Fordi jeg skifter nemlig ikke før. Fanden har jeg skiftet der. Fundet 25. november 2019, der skifter jeg hårfarve igen. Det var altså lige 4 gange på et år, jeg lige skiftede min hårfarve der. Jeg håber virkelig ikke, den her video den var alt for forvirrende. Nu skifter jeg altså hårfarve hos Rebecca igen, fordi det andet blev for kruset, og det blev for, ja. Det havde bare brug for noget nyt. Der skulle en ny farve, bum. Og jeg tænkte, jeg skal have neonorange hår. Og det neonorange hår er virkelig også en af mine sejeste hårfarver, jeg har haft. Jeg tror, hvis jeg skulle gå tilbage til en anden hårfarve, så skulle det nok være først det pastellilla, eller det blå, eller så skulle det være det neonorange. Men flot farve. Virkelig sådan ild, orange, rødlig. Der var sådan en rød bund i, som var sygt, sygt, sygt pæn. Jeg har jo lavet, lige siden jeg har været hos Rebecca, der er også en, jeg linker lige, hvad hedder det her, i infokarten, der linker jeg altså også lige en playlist, som jeg har lavet med alle de gange, hvor jeg har været hos Rebecca, hvor jeg ligesom sådan kan følge mine hårprocesser. Men det orange hår har jeg også i ret lang tid, og så kommer coronaen, og har også orange hår hen over den første lockdown, som varede i sygt lang tid, følte jeg. Hvilket også gjorde, at jeg fik en kæmpe, kæmpe, kæmpe udgroning, hvilket ikke er super fucking nice. Men det er det. Alle frisører, de var lukket. Vi kunne ikke rigtig gøre noget. Jeg blev nødt til at bare lade min udgroning gro. Og det så ikke særlig pænt ud til sidst. Det ved vi alle sammen godt. Så endelig, når alt ligesom åbner op, og alt er froderen. Det her, det er altså den 4. juni. Så det her, det er 8 måneder efter. 6 måneder har det været. Nej, jo, 8 måneder siden, jeg så fik farvet det orange hår. Hvor mit hår bare kunne gro, og det bare var orange. Og jeg vil gerne af med det, kan jeg huske. Og jeg var sådan, nu gider jeg ikke have orange hår mere. Jeg synes, det er grimt, og jeg synes, at det ikke fungerer mere for mig. Så fik jeg mit grønne hår tilbage. Har jeg haft lige siden, jeg har ikke skiftet hårfarve decideret lige siden 2020. Og så har jeg bare fået farvet bunden op, og jeg har fået lavet nogle forskellige ting. Men alle mine hårvideoer, de er altså linket op i infokarten herop. Så kører vi. Der går noget tid. Jeg får længere hår, hvilket også har været syg froderen. Ja, jeg har grønt hår, og det har jeg stadigvæk. Og der kom jo også lige anden lockdown, hvor jeg endte med sådan en sygt lang udgrunding, som jeg også har lavet en video omkring. Og lige siden der har jeg decideret haft grønt hår. Har det været 2 måneder siden, tror jeg. Den 13. juni. I år, der begyndte jeg at få bladet min bund, og det har jeg faktisk lige nu, fordi jeg var hos Rebecca i mandags. Men jeg fik altså bladet min bund, fordi jeg tænkte, der skal ske noget nyt. Vi har altid tænkt, hver eneste af mig og Rebecca, vi ligesom har farvet mit hår, har vi altid været sådan, vi var simpelthen nødt til at gøre et eller andet. Sådan, fordi vi elskede det her blonde, når der bare plus med min bryn, efter jeg ligesom har fået den bladet og sådan forskelligt. Så vi tænkte, vi lader bare bunden være, som den er. Vi lader det blonde blive, kan man sige det. Og nu har jeg altså bare virkelig kørt i det her. Plus det er så nemt bare lige at farve det tilbage. Jeg håber virkelig ikke, det der har været en video, som der har været alt for forvirrende, hvor jeg har snakket lidt for meget. Jeg er lidt bange for, at jeg har snakket lidt for meget. Fordi hvis I kender mig, så snakker jeg sygt hurtigt og sygt meget. Og især når jeg er træt. Jeg håber, I synes, det var grineren at se med på min hårprocesser. Og jeg forklarede lidt om baghistorien måske på nogle ting og det ene eller andet. I må have en fantastisk dejlig dag. Og så ses vi bare i den næste video. Hej hej!